Før jeg kan slå masker op, så skal jeg have lagt garn til side. Og i mit tilfælde, der strikker jeg med 2 tråde, så dem samler jeg lige sådan. Og så lægger jeg garnet i min hånd og slår det 2 gange rundt per 10. maske, som jeg skal bruge til at slå op med. Nu skal jeg have slået min første maske op, og det gør jeg ved, at jeg tager fat i tråden, slår det en halv omgang, så det bliver sådan en lykke, og så tager jeg mit garn her og skal have ind igennem, og så hiver jeg lige fat i det og strammer lidt til, så jeg har sådan en lykke her, som er min første maske, jeg sætter på min pind. Og så strammer jeg lige lidt til. Så har jeg min første maske slået op. Nu er jeg klar til at slå de resterende masker op. Det gør jeg ved, at jeg lige tager og samler trådene med mine 3 fingre her. Og så spreder jeg dem med min pegefinger og tommelfinger. Roterer min hånd, og så har jeg et greb, der ser sådan her ud. Nu fører jeg pinden ind under tråden, der er tættest på mig selv. Så skal jeg hen og hente den ved min pegefinger, hvor jeg fører pinden under garnet, og så skal jeg have pinden igennem her. Og så strammer jeg lidt til. Det er vigtigt, at man ikke strammer for meget til, men at ens masker stadig ligger løst, som her på pinden, for ellers så kan det blive svært, når vi skal i gang med at strikke en ribkant om lidt. Så jeg samler garnet med mine 3 fingre, spreder det med min pegefinger og tommelfinger, lige drejer min hånd lidt, og så fører jeg pinden under tråden, hen og henter, under og igennem her. Og sådan fortsætter jeg, indtil jeg har det antal masker, jeg skal bruge i min størrelse. Nu tjekker jeg lige, at alle mine masker ligger ens på min rundpind. Og det gør jeg ved, at jeg kigger, at opslagskanten, som er den kant, der ligger her under maskerne, vender indad. Så her kan jeg faktisk se, at den er lidt snoet. Så der vender jeg dem lige ind, så de alle sammen ligger pænt. Og så sætter jeg min maskemarkør, som markerer omgangens start, og så er jeg faktisk klar til at begynde at strikke min ribkant. Så skal jeg strikke min første maske, og det er en ret maske, og den skal strikkes i denne her maske, som er den første, vi slog op. Jeg tjekker lige, at min garnende er lagt til side, så jeg ikke kommer til at strikke med den forkerte tråd. Så tager jeg min pegefinger under garnet og lige holder lidt fast sådan her. Og så tager jeg min højre pind ind i masken, og så skal jeg have pinden under garnet her, som jeg trækker med igennem masken og hiver af. Så har jeg strikket en ret maske. Jeg bliver ved med at have det samme greb, så nu skal jeg strikke en vrangmaske, hvor jeg tager pinden under garnet først, og så skal jeg have den igennem masken denne her vej fra. Så. Og så slår jeg lige rundt, så bruger jeg lige min pegefinger her, for at sikre, at det ikke ryger af. Så jeg slår lige rundt her, og så skal jeg have min pind under garnet, og så skal jeg have den igennem det lille hul, der er her. Så har jeg strikket en vrang. Og sådan fortsætter jeg bare skiftevis ret vrang, så jeg får et ribmønster. Så nu skal jeg strikke en ret igen. Og det gjorde jeg ved, at jeg tager min pind igennem masken,
og fører den under garnet og ind igennem her og hiver af. Og vrang, så skulle jeg have pinden under garnet, før jeg stikker den ind i masken denne her vej fra. Og så slår jeg lige rundt med pinden og skal have den under garnet. Tager den op, og så skal jeg have den igennem hullet her. Det her hul. Hvis man midt i sin ribkant bliver i tvivl om, hvilken maske man er nået til at strikke, så kan vi huske på, at for at lave ribkanten skifter vi imellem at strikke ret vrang. Og man kan se forskel på de her masker ved at genkende retmasken på det her V, der kommer, hvor vrangmasken får sådan en lille knude eller heroppe ved pinden. Så en retmaske og en vrangmaske. Så kan jeg se, at her har jeg ret. Så ved jeg, at nu skal jeg have strikket en vrang. Nu nærmer jeg mig min maskemarkør, som er min omgangsstart. Jeg strikker lige de sidste 2 masker. Og min sidste maske her skal være en vrang, så mønstret det kommer til at passe. Så skal jeg i gang med næste omgang, og der flytter jeg min maskemarkør over på højre pind. Og så er det vigtigt, at jeg nu strikker ret på retmaskerne og vrang på vrangmaskerne. Så min første maske, jeg startede med her, var en retmaske, så den strikker jeg ret. Og så ligger der en vrangmaske, som jeg strikker vrang og ret og vrang. Nu har jeg fået strikket min ribkant færdig, og nu skal jeg i gang med at skifte garn, så jeg kan lave min første stribe. Og det gør jeg ved, at jeg tager min nye tråd garn, lægger ind under her, og så laver jeg lige sådan en lille løkke, der kommer til at sidde her i første omgang glat strik. Så den laver jeg bare lige sådan her. Og så skubber jeg den helt ned til pinden, for at mine masker ikke kommer til at sidde for løst, når jeg går i gang med at strikke med min nye tråd. Og så lægger jeg lige min garnende til side, og den tråd jeg strikkede med før. Og så skal jeg i gang med at strikke glat strik. Og det gør jeg ved, at jeg strikker retmasker hele vejen rundt. Jeg har nu strikket min første omgang glat strik, og nu er jeg kommet til min omgangsstart, som jeg lige har flyttet hen på min højre pind. Og det er her, jeg nu skal sikre mig, at min stribe bliver helt lige og undgår at få et hak. Og det gør jeg ved, at jeg går ned i masken, der er lige under den, der sidder på min pind. Den, der sidder her. Og hvis vi husker, at retmasken kendes på det her V, så kan vi tænke, at V'et har 2 ben. Et, der er til venstre, og et, der er til højre her. Og nu tager jeg min højre pind ind under retmaskens højre ben og fører op på min venstre pind. Sådan. Så nu har jeg en pink og en rød ved siden af hinanden, og dem skal jeg have strikket ret sammen. Så der går jeg altså bare ind med min højre pind igennem begge masker og får tråden med igennem. Så kan jeg lige hive lidt her. Og nu kan jeg faktisk også lige pille den her løkke op. Og så klipper jeg lige min røde snor af, fordi den skal jeg ikke bruge lige nu. Så har jeg sikret mig, at jeg får en pæn lige stribe hele vejen rundt.
Det kan altså godt være, at man lige skal trække lidt i de her 2 tråde. Og nu der fortsætter jeg rundt i glatstrik i det antal omgange, der står i min opskrift.